Jeg er en del af Ungerådet, fordi det er mig, der er ekspert på det at være ung i kommunen og ikke gamle folk i støvede jakkesæt. Jeg meldte mig ind i Jammerbog Ungeråd, fordi jeg gerne vil have indflydelse på de beslutninger, som omhandler mig og mit unge liv. Nu er det din tur til at blive hørt. Kom og vær med i et fedt fællesskab, hvor sammen vi kan gøre en forskel. Meld dig ind i Ungerådet i dag.